Yes, velkommen. Super flot vejr, der er det. Det er jo nærmest som sommer. Så det er jo helt hul i hovedet at sidde indenfor, som er så flot. Men det gør jeg så. Jeg har tabt mig 6 kilo på en måned. Og jeg skal så set bare fortsætte min diæt næste 5 uger. Det er slut på måneden, slutningen af måneden. Jeg har ikke nogen penge på min bankkonto, jeg kan bruge. Heller ikke på min kassekredit, der er ikke nogen penge at bruge af. Jeg har lidt penge i pungen, men det er pungpenge. Det er penge til bare at ligge i min pung. Men jeg får en lille smule friske forsyninger af mad, så det er jo dejligt. Så det skal jeg sådan lige pakke ned. Jeg har fået nogle æg her. Jeg vil spise en af dem om lidt eller to. Spise to eller bare et æg. Jeg skal også huske at spise, men jeg må indrømme, at det ved min gamle mor ikke. Jeg har faktisk smidt mange af de æg ud, hun kommer med at kogge. Men hun siger, hun har kogt dem i dag. Nej, det er fordi, jeg ikke har lyst. Hvis jeg ikke ved, at de er kogt i dag, at hun har kogt nogle æg 4 dage siden, så har jeg ikke lyst til at spise dem. Men jeg kan godt spise det der rugbrød. Og kødboller. Jeg kan bare spise det her kl. 9-10 i aften, kan sagtens. Der er rugbrød her. Lad det så bare være der. Lad os så lige tage frisk rugbrød, smager bedre, så lad os tage 4 skiver ind i mit køleskab. Og så de der boller, få gemt 2 af de boller her. Gulerødden, det er snack, det er til snack. Lad os få den anden, nej det er ikke gulerød, det hedder en agurk det her. Det er sådan noget, jeg går og spiser. Det er de her tomater her, så man vil starte med at få det ind. Det er sådan nogle snacktomater. Cherry blommetomater fra Marokko. Marokko, så det er ude for EU. Må jeg ikke håbe, de har brugt kloakvand til at vande det med. Det kan jeg altså godt finde på. De bruger kloakvand med kolibakterier i til at vande grøntsager. Det er derfor nogle folk, de, så får man salmonella. Eller koliforgiftning eller andet, der er dårligt. Så skal vi helst købe frugt, der er lavet inden for EU. Det vil jeg lige sige til min gamle mor næste gang. Jeg ikke vil have tomater fra Marokko med kloakvand måske. Der er vandet i... og jeg vil ikke have tomater fra Egypten og Marokko og sådan nogle steder fra. Så skal de være på Spanien eller sådan noget. Jeg har fået rejer. Der er næsten ikke noget fedt i. Putter vi hernede. Jeg har fået frisk leverpostej. Den anden var udløbet i går. Der er hamburgerryg. 6. maj. Så det er altså... Det ved jeg ikke, men jeg kan kun have en op ad gangen. Og den holder så til den 10. Så må jeg altså må køle... fordi jeg spiser så lidt, så må vi tage en ting op ad gangen. Nej, den her må vi, det må jeg komme i fryseren. Den der med hamburgeræg er super godt, fordi der er kun 3% fedt i. Nej, jeg skal have en dato på, hvornår jeg putter det i fryseren. Og jeg skal også have en dato, når jeg tager det op af fryseren, skal jeg jo vide, om jeg har haft det op i en uge eller 14 dage. Det bruger jeg snog til her. Små labels. Klipper jeg bare et stykke af. Yes, 22. i 4. Det var da også en meget lige dato. 22. i 4. 2022. Det var da en, nogle heldige numre der. Nej, altså når jeg tager det op af fryseren, så skal jeg have et andet mærke på. Og, eller vil du, jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Hvornår jeg tager tingene ind og ud af min fryser. Så ved jeg, at jeg har puttet den i fryseren nu. Men der er ikke sådan rigtigt så meget plads i min fryser. Noget pålæg her.
kan proppe den hernede. Lige proppe den ind der. Den stikker så ud her, den vil ikke helt ind her. Ej, der er sådan godt proppet her. Så er en tun mere. Tun er fint bare til ris. Jeg havde så 3 selv, det er fint nok, så har jeg så 4. Og det er lidt tomater til at spise. Det er nogen, der bare skal spises. Lad os så putte 2 boller i køkkenet. Godt holde sig et par dage. 2 friske kødskælde med lidt spigum. Og når så sagde kun, hun skulle købe 6 boller. Og så købte hun kan nok forstå, at jeg ikke spiser så meget mere. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er så til lidt 10 dage. Og det er hver dag, jeg spiser det her. Det er jo til 10 dage. Så hvis min gamle mor kommer inden 14 dage igen med Innobon, så får jeg, kan ikke nå at spise den jo. Fordi de dage, jeg spiser varm mad, det spiser jeg ikke boller. Nej, de dage, hvor jeg skal have sådan en stor portion kartofler med gisterpølser og sådan noget, der spiser jeg ikke noget om morgenen og formiddagen nogle gange. Så tager jeg kun lige tomater og sådan noget. Det er kun de dage, jeg ikke skal have varm mad, jeg spiser. Om formiddagen og 2 stykker rugbrød. Og om eftermiddagen. Så er der banan. Så lad os lige lægge, dem så jeg ikke. Lad os lægge de der bananer ind i køleskabet. Ned til pålægget. Yes, og de der rugbrød, nu står jeg og filmer op i loftet. Altså de der rugbrød her. De skal pakkes ned i 4 poser, 4 skiver hver pose. Så med det stort set min dag i dag, jeg vil smide det her i fryseren, og så vil jeg lægge mig til at se de der gamevideoer. Og så vil jeg spise de der kødboller. Nej, jeg skal lige have 2 med æg, det kan jeg lige gøre, men jeg gider ikke nu, fordi jeg har simpelthen været video hele tiden, lige siden jeg er vågnet op. Så nu vil jeg have en pause på nogle timer nu. Der er så 4 skiver rugbrød. Jeg kan tage dem i køleskabet og spise dem her først, for de er helt friske. De har ikke været frosset jo. Så lige en elastik om. Det er dem, jeg spiser 2 af lige om lidt. Om 10 eller 2 spiser 2 af dem med tahini og æg. Så lægger vi lige oven på det andet. Så resten her. Resten skal ned i fryseren. Men må lige starte med at få de der boller ned. Det er ikke sikkert, der er plads til rugbrød. Om der er plads til 6 boller her. Det kommer altså til at knibe. Jeg er ikke sådan rigtig over en. 2. Jeg har spist nogle af dem, og så 3. Så måske 4. Så er der sådan, måske en dag også, 5, og så kan jeg altså heller ikke lægge mere. Men det bliver jeg nødt til at gøre. Lad os proppe dem alle sammen ned der. 6, så må lige stille kameraet med skålen ind. Nej, det er skålen, skuffen. Put den af skuffen ind her. Så er det rugbrød.
en lille bit smule plads her. En lille smule plads der. Lad os se, om vi kan mase sådan nogle små pakker ned der. Med fire i hver. Det er jo til 2 dage. Det er til 2-3 dage. Det er som sagt, det er de dage, jeg spiser varm mad, spiser jeg ikke 2 rugbrød også. Så spiser jeg måske bare en enkelt bolle og lidt tomat. Det er også derfor, jeg har tabt mig 6 kilo. Nå, måske bruge flere poser. Yes, det er kun godt, og jeg har mest brød, så skal jeg jo bare have brød og butter næste gang, ja. Jeg skal også have flere fryseposer, fordi jeg bruger mega mange af de her nu. Yes, der er 3 pakker der, 3 gange 4 skiver. Lad os lige se, om jeg kan få dem ned først. Så er der 2 skiver i den her. Det er jo minimum. Jeg skal have 2 skiver rugbrød i maven i hvert fald. 2 skiver rugbrød og lidt frugt og sådan. Og lidt tomater og sådan noget. Altså tomater, gurk, det er ikke frugt. Lad os se, om jeg lige kan proppe de her 2 ind her. Eller 4. Så altså, kan der heller ikke være mere nu. Så der er proppet.